Hvad lavede I der? Ja, vi var der bare inde for noget bajer og noget. Ja. Sjov noget. Og så Jørgen, så stak han skulle have, så stod jeg der alene og skulle ud på den kår der. Jeg var sgu ikke ret glad ved det. Hvad var det Så for vi kom også penge ned i skoen. Ja, det var da en god idé. Ja. Det var jo svenske pap. De var... Kunne I godt betale med svenske i København dengang? Ja, så må jeg da. Og det var ikke noget problem. Nej. Ja. Okay. Hvad var det for en gård, I boede på der? Stor herregård. I København? Nej, uden for København selvfølgelig. Nej, ikke jo. Altså, vi var til... I var på Nyhavn. Ja. Og det, ja. Ja. Der var I inde for at holde lidt sjov. Ja, så var vi bange for, at de skulle stjæle vores penge, så kom vi dem ned i skoen. Ja, det var da en knibelig idé. Ja. Hvad gjorde I så? Men så skød på en gård, sagde du, en herregård. Ja. Hvad var det for en herregård? Ja, det var en, der avlede sukkerroer. Ja, hvad hed den gård? Det ved jeg sgu ikke. Ja. Jamen, der var vel en, jeg tror egentlig, det var på Sydsjælland, man dyrkede sukkerroer. Ja, det var jo i Danmark, og her det var jo i Sverige. Nå, men Nyhavn, det er der i Danmark. Ja, det er der. Det er så skulle I så sejle over om morgenen med færgen? Ja, det gik jo en pendulfærge ned fra København og til Malmø. Så var det over på Malmø? Ja. Okay. Ja, det er jo... Mange år siden er det? Det er sgu mange år siden. Hvad har jeg gammel været? Det har nok været 20 år dengang. Ja. Var det så, men var det sammen med den herregård der, hvor de dyrkede sukkerroer, var det så også der, at du var med til at du arbejdede på fabrikken og så? Sukkerfabrikken? Det var jo om efteråret. Om foråret, der lugede vi roer. Ja, okay. De skulle stå sådan, og det var en 90 tønder land roer. Det var mange udlændinge, der kom og lugede. Ja. Så I passede det? Og så om efteråret, så skulle de råerne jo tages op og så ind på fabrikken. Ja. Og vaskes og rulles. Og det var sådan. Okay. Jamen, det vil sige, at du arbejdede på den gård der hele sommeren? Forår og sommer? Ja. Var du også med til at plante nye roer, eller så? Nej. Altså, I kom der i foråret, når du skulle til at luse første gang? Ja. Og så var I så var der hele sommeren og passede dem? Ja. Og så da det blev efterår, så skulle de høstes? I den mellemtid var vi så i skoven og hugge nogle træer. Så var I skoven også? Ja. Aha. Var det tømmervirksomhed der også? Nej. Så det var til brænde, eller? Ja, det var til gavntræer. Ja. Okay. Det var en skov det hele deroppe i Sverige. Ja, det er det jo. Var du på den gård i 2 år? Ja. Ja, 2 sæsoner. Nej, jeg var på sukkerfabrikken i 2 år. Ja, okay. Ja. Men det er jo sæsonarbejde, ikke? Jo. Ja. Så det er jo kun om efteråret. Ja. Hvad lavede du så om vinteren? Jamen, der arbejdede vi i skoven jo. Om foråret, der lugede vi roerne, om efteråret, der tog vi dem op og kom ind på fabrikken og behandlede der i vores tid. Så begyndte det hele forfra igen. Ja. Aha. Så efter de 2 år... Og der blev jeg forlovet næsten med en tysk pige. Hvad hed hun? Ja, det ved jeg sgu ikke. Kan du jo godt komme i tanker om, kan du ikke? Nej, det kan jeg ikke. Vi var mange forskellige. Hjalp hun til på sukkerfabrikken også, eller? Ja, hun boede nede ved Bundemanden. Vi havde også et hus nede ved Bundemanden. Ja. Vi var der også fra Regner var med, og Jørgen Jensen var med, og Peter Hovgaard var med. Og Stasi. Mm. Det var sådan helt flot. Så har vi sådan en hytte der, hvor vi lavede mad og sov og noget. Ja. Så kunne vi løfte ud om morgenen, før de andre de stod op, så vi kom lidt foran og skulle have lidt flere penge og sådan. Det var sjovt nok. Ja. I har haft det sjovt. Det havde vi da også. Det var jo dengang i Sverige, der var det jo egentlig... Vi stjal bilen inde på gårdspladsen og kørte en tur med den. Gjorde I det? Ja. Sådan nogle banditknejder. Ja. Hvad hedder det? Var der forbud? Nej, der var vel masser af hjemmebrand på den gang. Var der ikke det? Hjemmebrændt? Ja, brændevin. Træsprit. Brændevin? Ja, træsprit. Træsprit, det var noget stærkt noget. Ja. Drak I det?
Nej, sat med det der. Det var sgu for stærkt. Tøjsprit. Hvad gjorde I så? Gik I i byen? Vi gik der. I weekenderne, eller? Vi kunne købe noget i købmanden og sport og sådan noget. Og det kunne man godt? Ja. Så der var ikke systembolaget? Ikke over for danskerne i hvert fald. Ja. Så var du så med til, hvad hedder det, der er sommerfest? Nej. Hvad hedder majfest? Nej. Majstang, det er jo vist meget brugt i Sverige. Hvad er det? Ja, majstang, så det der i by, jeg kan ikke huske, hvornår det er i maj, men så rejser de en majstang, og så holder de fest omkring det. Ja. Ja. Det skal nok passe. Okay. Var det dengang, havde du din motorcykel dengang? Nej. Det fik du efter Sverige? Ja. Købte du den? Tjente du gode penge deroppe? Var det derfor? Jo, det gjorde jeg sådan set, ja. Ja. Jeg købte af den motorcykel. Hvornår købte du den? Jeg kan ikke huske det igen. Var det efter Sverige, eller var det da Nej, du kom til Aarhus? Det var eller? da jeg kom til Aarhus. Du kom til Aarhus? Det var først på Samsø og i 2 år. Ja. Ja, jeg blev landbrug over. På Samsø, nu skal jeg lige få det til at hænge. Var det efter Sverige? Ja. Det var efter Sverige. Så var du så til, hvad jeg vidste ikke, Hvad? var det din egen gård, eller hvad? Hvad for noget? Lille landbrug, du sagde, du var på Samsø. Det var min søsters, det her Og i går. din søster stod over i hjælp. Ja, Og nu hun hed Martha. nemlig, ja. Ja, Og Martha. hendes mand, han er Wagner. Martha Wagner, Og jeg han kan var godt her huske. dårlig hjerte. Ja, Og så skulle han opereres, og det gik ikke godt. Han døde af det. ja. Ja. Så stod Martha der med alt det der landbrug med køer og heste og Ja, mælketure. Og så var jeg der sammen med Elisa, hun var der lidt. ja, Det var en søster. ja. Så vi var de 3 der og passede her på et andet sted. Mm. I 2 år. Ja. Ja. Så skulle jeg købe mælk til mejeriet for de forskellige bønder om morgenen der. Ud og hente der og ind der og ind der. Ud. Op til mejeriet i Tranbjerg. Ja. I hestevogn. Ja, ja. Ja, ja. Den stod spanden jo sådan ud for de forskellige bønder. Det var sgu da tungt i spænd, var det ikke? Jo, Skulle du selv løfte dem op? op på vognen, ja. En mælkejunge der. Ja. Nej, det var ikke så høj vognen jo. Nej. Og vi var stærkt dengang, kæmpe. Ja. Der kunne man næsten alting. Ja. Det kunne Jeg man. havde lidt hyr med hesterne om morgenen, når det var koldt, jeg skulle ned og have fat i dem, og vi skulle ud og hente en flaske af dem mælk. Ja. Og så kom de rendende imod mig med hænderne heroppe, eller hænderne, forbenene. Åh, Det var sgu ikke sjovt for sådan en knægt, der skulle hen og have fat i den. nej, den ville ikke. Jo, det ville meget gerne ud og gå, og de frøs. Ah. Hvordan kom I du fra gården? Altså, fik hun solgt hun den, eller Martha den, eller hvad gjorde hun, fordi hun kunne? Min mor, bror, jeg var politimand i København. Ja. Han købte gården af Martha. Okay. Hvad hedder han? John, tror jeg, han hed. John Johansen, eller hvad? Nej, han var slet ikke. Nej, det er Johansen, det er ikke noget med. Nå, nej, det er jo din mors bror, ja. Ja, Hvad hed hun til? Hvad var hendes fødenavn? Kan du huske det? nej. Nej. Og han købte den af Martha. Ja, Men Martha blev der boende over, gjorde hun ikke? nej. Synes det, Hun hun flyttede blev ind i noget lejlighed ind ude på Amager. Så hun flyttede til København. Ja. Jeg synes bare, det var... Okay. Nu. Så stod du der uden arbejde. Ja. Ja, men du har vel ikke fået noget løn eller noget. Du har måske fået lidt lommepenge. Ja. Så det var vel ikke sådan. Du har vel brugt alle dine Sveriges penge der. Ja. Ja. Så var det slut. Så flyttede du var tilbage noget- til Tunø, eller hvad? Nej, så flyttede vi til Køge. Du flyttede Nej, og Viggo, vi kan flytte til Køge. Ja. til Køge. Ja. Hvor hun går der. Ja. Tjene på en gård. Ja. Ja. Der er Viggo. Ja. Køge, det vidste jeg ikke, du havde været her før. Jeg var ikke med halvt år. Okay. Jeg blev træt af den bundermand, der gav til København. Ja. Det er jo ikke så langt
for Køge af. Nej, det er det jo ikke. Vi har jo cykler. Ja. Ja. Hvad lavede du så i København? Tog du toget til Aarhus? Ja, det var ikke ret lang tid, da så tog jeg hjem til Tunø og fik arbejde på havnen. Ja. Hvad lavede du? Arbejdede du i København også? Fik du den arbejde der? Nej, jeg var kun i København et par døgn. Okay. Ja. Og så tog du i Tunø. Hvad lavede du nede på havnen? Var det dengang I byggede molerne, eller hvad? Ja. Ja. Jeg tror, du har fortalt mig om en gang. Ja. Nå. Ja. Så var det sandfanger, du var med til at lave? Det var moleren der, hvor de kører ud med trøjeren der. Er det derude, nå? Ja. Det var vel gode penge og hårdt arbejde. Jeg tjente et år på en gård i Lystrup. Det var så været efter havnen, så? Ja. Så kom du til Lystrup? Ja. Du skulle da være rejst lidt omkring, far? Ja. I Lystrup? Okay. Var det også en stor herregård? Nej, det var en almindelig bondegård. Ja. Karl, han var elev op på mejeriet i Lystrup. Ja. Og jeg var på en gård i Lystrup. Ja. Og Viggo, han var en gård med siden af igen. Nå. Det var en sjov tid. Hvad lavede I der? Det var det, der almindelig bondearbejde. Pakket roer, kørt mov ud, flyttet hest og køer. Hvad var det, der var sjovt? Ja, det var, når vi optrådte, eller holdt sjov op i Lystrup. Ja. På krogen deroppe. Og hvad skete der der? Ja, vi pjattede det jo lidt. Der var nogle søde piger deroppe. Ja, det var det nemlig. Ja. Lystrup Kro. Hvad? Ja, på Lystrup Kro. Ja. Ja. Har du været der? Ja, det tror jeg faktisk, jeg har været forbi nu. Set den udefra, ja. Ja. Mm. Hvor lang tid var du der? Så er det års tid, eller hvad? Ja, på gården der. Ja. Hvorfor kom du derfra? Han har jo ikke råd til at have kaldet mere. No. Hvad gjorde du så derfra? Tog du hjem igen? Det er svært at huske hjem. Ja, men jeg tænker lidt på, hvornår du kom ned på oliemøllen. Var det ikke der, du var også? Jo. Men var det Nej, jeg var ikke på olie. Det var en hamle skaffet med arbejde på oliemøllen. Jeg kom til Aarhus. Ja. Jeg studerede her i Sandblæsen. Ja. Hvordan kom du i gang med det? Det er Johan, som han hed. Han skaffede mig ind Ja. på oliemøllen. Eller altså, han skaffede mig op til at studere, som havde det her sandblæseri. Ja. Det er jo lige med at få det til at passe sammen. Ja, det er jo det. Jeg skulle være mange forskellige steder. Jamen, du skal da bare fortælle. Jeg skal da bare have det rigtige orden. Ja. Så fra Lystrup af, der kom jeg så til Lyst Sandblæser. Hvad hed det? Hvorfor noget? Det sandblæsersted der, hvor man kunne sandblæse. Studere? Ja. Jeg har aldrig hørt om det. Nej. Det lå i Aarhus. Ja, Åbogade. Åbogade? Ja. Nå. Hvor vi kunne sandblæse og sprøjte metaller på en aksellev slidt. Kunne man det dengang? Ja. Det var noget ligesom Glemkan. Okay, hvad årstal er vi i her? Nå. 50'erne? Ja, det skal nok passe. 45, 50, 60. Det var efter krigen, ikke? Jo. Jo. Ja. Jeg begyndte allerførst med, at jeg skulle passe det derhjemme på Tunø der. Om det passede, det han fik jo læsket kalk i øjnene, så han blev blind. Det vil sige. Ja, det var ikke godt. Var det derhjemme, du kom til skade med din arm? Ja, det var ude på isen på Tunø. Det var på isen? Ja. Hvad lavede du ude på isen, far? Det var på skøjter. Far, for pokker. Ja, jeg var jo en ung mand. Så skulle vi jo topere pigerne. Ja. Ja. Det gør man ikke for at topere de piger. Så gik man ud på havisen og lavede havis. Ja. Helvede langt ude, og så pludselig så kommer togen. Så er det med, hvor vej kommer vinden fra. Ja. Og hvad vej skal du gå? Og lige pludselig så kunne det blive toget. Ja. Og det var mange fiskere, der havde været ude inden togen den kom og lavede huller. Ja. Det skulle man så passe på ikke at falde i.